Så er det endelig kommet, vores nye Hitachi ZX95 USB-7, som er det nyeste skud på stammen. Den har en gravedybde på over 4,5 meter, en rækkevidde på over 7,5 meter, og så har den 15% mere motoreffekt end den tidligere model, som hed ZX85. Den vil vi gennemgå lidt i dag. Totalbredden på maskinen er 2,20 meter. Den har en totalhøjde på 2,53. Ligeledes så har den monteret kamera på de 3 sider, således at vi også har bird view i selve maskinen. Og dem vi tager hjem er altid med den store kontrol. Den nye Hitachi har også fået en meget stor kabine. Der er blevet sat en stor dør i, og som I kan se, er der lav indstigningshøjde og rigtig fin adgang til kabinen. På Hitachi-maskinen har man også lavet en værktøjskasse, som er placeret lige her bagved. Gravearmen, hvor der er plads til diverse værktøjer og en fedtsprøjte. Når vi lukker igen, så kan vi se her, har vi til at tanke brændstof. Maskinen er selvfølgelig også udstyret med en pumpe, således at den selv kan suge det brændstof, den nu skulle bruge. På den nye maskine er der også lavet nogle store luger, så der er let adgang til de vitale dele. Her kan vi eksempelvis se hydrauliktanken, hvor meget hydraulikolie har vi på. Vi har sugeslangen med tænd- og sluk-funktion, og den slukker automatisk, når tanken er fyldt op. Selve motorrummet er meget nemt at komme til på den nye Hitachi. Her der har vi en oliepind lige siddende lige for. Vi kan nemt inspicere kølervæsken. Den nye Hitachi er også med partikelfilter, så er der ikke nogen tilsætning af AdBlue. Til højre for motorrummet, der har Hitachi samlet samtlige filtre, således at vi har brændstoffilter, hydraulikfilter og motoroliefilter, så der er meget let adgang for servicemontøren at komme til maskinen, således at han kan servicere den hurtigt. Til venstre for motorrummet, der har vi endnu en stor luge fra Hitachi af. Her har vi adgang til batterierne, vi har luftfilter, vi har hovedafbryderen og en meget let måde at tage forfilteret ud til køleren, er lige at vippe det ud, sætte det ind igen, sætter den ned i sporet fra neden, lægger ind på plads og lukker hængslet. Meget fint og servicevenligt til dagligdag. På hjørnet her af den store kabine er der også en forholdsvis stor inspektionsluge. Inde bag ved den, der har Hitachi placeret kabinefilteret, som er meget nemt at tage ud og rengøre eller eventuelt at udskifte. Den nye kabine i Hitachien er blevet meget større end den tidligere, så kom indenfor og så se hvad man kan. Selve sædet og joystickene, de følges ad. Ligeledes har vi mulighed for at køre sædet længere frem eller tilbage, eller vi kan køre hele konsollet frem, således at en kort person får bedre kørekomfort i selve maskinen. Men som I kan se her, så er der masser af plads inde i selve kabinen. I den her rummelige kabine, der har vi også en holder til at lægge sin mobiltelefon ned i. Vi har et USB-stik, som vi kan sætte en oplader til. Der er et kopholder. I kopholderen kan der blæses kold luft ned i. Vi kan se den store skærm her. Ligeledes så har vi meget udsyn fra kabinen af. Selve forruden kører utrolig nemt op, da der sidder et par gasstøddæmper, og den er nem at lukke. Taglugen heroppe, den er også stor og let at åbne, og ligeledes så sidder der et gardin, som vi kan trække for på taglugen, og der sidder også et gardin, som vi kan trække for her ved selve forruden. På det store display her, der har vi de forskellige informationer, som vi har behov for. Hvad for noget udstyr har vi på? Vi har, hvorfor et mode vi kører i. Lige nu der kører vi i Øko-mode, det kan man skifte op til Power Mode. Vi kan se, at maskinen står til automatisk stop efter en given periode. Vi kan se, hvad klokken er. Vi kan se båndhastigheden, om den går tilbage til tomgang automatisk. Ligeledes så kan vi se
hydrauliktemperaturen, motorolietemperatur, hvor meget brændstof har vi på, omdrejninger, hvad bruger vi i gennemsnit per time i brændstof, og ligeledes så har vi her, der har vi birdview rundt om maskinen, som vi kan skifte mellem de 3 kameraer, der ligger der kan vi skifte, hvad vi ønsker at se i selve displayet. Eksempelvis ligesom her, vi kan se til siderne og så videre. Det kan vi selv kombinere, hvordan vi ønsker det. Her bag ved joystickene, der har vi så al betjeningen til selve monitoren. Vi kan sætte vores radio ind, vi har vores blæser, vi kan bestemme, om vi vil have automatisk tomgang slået til og fra. Vi har visker, vi har alle de dagligdags betjeninger, som vi har behov for. Dem har vi siddende lige her ved siden af armlænet. Hvis vi går længere tilbage, så har vi, at vi kan tænde lyset, og vi kan skifte kameraet. Årsagen til, at de er sat længere tilbage, det er fordi, at vi tænder og slukker ikke lyset konstant, og vi sætter gerne vores kamera til at sætte, hvad vi vil se, en gang for alle. Når vi sidder herinde i den støjsvage kabine på kun 69 dB, så har vi alt vores betjening lige til højre. Så har vi et betjeningshjul. Betjeningshjulet kan vi gå direkte ind i monitoren og vælge noget af det udstyr, som vi nu har forprogrammeret til selve maskinen. Hvis vi går ind under udstyr, ved de 11 forskellige værktøjer, der kan kodes ind, blive lagt ind. Hvis vi går ind under skovl, kan vi justere olieflowet til skovlen, eksempelvis i øko eller i power mode. Inden under de respektive førerformer har vi mulighed for at justere flowet nedad, qua det, at maskinen er grundjusteret til at give max flow ud. Hvis vi går tilbage igen til vores menu, så har vi vores klimaanlæg. Klimaanlægget kan vi grundindstille, hvorfor en temperatur vi vil have herinde. Vi kan sætte den ind til, at den skal være i manuel, eller vi kan sætte den ind til, at den skal køre det i auto. Inden under vores radio har vi en traditionel radio. Vi kan justere de forskellige frekvenser, vi vil have. Vi kan forprogrammere 9 forskellige radiostationer. Hvis vi ruller ned under kilder, kan vi se, at vi har både AM og FM radio i. Vi har også en AUX indgang. Vi har fået DAB radio, og vi har fået Bluetooth. Således at man har mulighed for at spille musik fra sin mobiltelefon, eller høre og tage sin mobiltelefon via anlægget i maskinen. Inden under information vil vi kunne få informationer om vedligeholdelse, GPS'en, om den er, altså overvågning hernede, om GPS'en er aktiv, og hvis der skulle være nogle fejl på maskinen, så vil vi kunne sende det ind under fejlfinden. Selve displayet har vi mulighed for at justere lysstyrken og selvfølgelig klokkeslæt og dato. Vi kan skifte sprog. Vi kan også gå ind og vælge, hvorfor en måleenhed den skal være i. Lige en lille sjov ting, lad være med at gå ind under sprog, og så vælge kinesisk, og så tror man nemt kan køre den tilbage igen. Det er faktisk umuligt. Inden under indstillinger, der har vi en måleenhed. Under undermåleren kan vi se, at vi kan aktivere op i vores display op. Vi kan sætte en timetæller for, nu kører vi med hammer. Hvor mange timer har vi kørt med den? Lige nu der er vi aktiveret gennemsnitlig brændstofforbrug, motorhastighed, voltmeter. De ting de kan slås til og fra, hvis man ikke ønsker at få det med op i displayet. Der har vi en økomåler. Økomåleren har vi herude i siden, som viser, at vi kører mest driftsøkonomisk. Vi går ind under indstillinger igen og målere. Der er vi vores økomåler, og så har vi så også aktiveret, at vi vil også gerne have vores hydraulikoljetemperatur op i displayet hele tiden. Hvis vi går ind under PBLI, så hedder der en funktion i joysticket, som man kan aktivere. Den kan vi sætte i off, således at knappen gør ingenting. Vi kan også aktivere, således at den går på tilbage til tomgang.
ved aktivering af knappen en gang. Som vi kan se her er mute aktiveret i radioen, det vil sige, at når vi trykker på knappen, så skruer den ned fra radioen med det samme. Vi kan også kombinere de to ting, således at vi både har den lave tomgang, og radioen bliver skruet ned ved at trykke på en knap på joysticket, og så skal vi have aktiveret den i den nederste hernede. Automatisk nedlukning. Maskinen er sat aktiv i automatisk nedlukning, det vil sige, at den slukker helt efter 5 minutter. Dette kan også slås fra i menuen. Hvis vi går ind under efterhandlingsenheden, der vil man blive henvist til de forskrifter, der findes for betjeningen af det, men vi kan også styre den til at sige, at den skal gå i gang med at regenerere partikelfilteret. Maskinen her er kun udstyret med partikelfilter og ikke tilsætning af AdBlue. Hvis vi går ind under indstillinger igen, så har vi mulighed for at kalde vores udstyr et nyt navn. Så hvis man har en hammer, der er hvid, jamen så kan man kalde den en hvid hammer. Hvis man har en hammer, der er blå, så kan den en blå hammer. Det var lidt om computeren.